Vi er ved IS Kærgården, og vi er på nogle af vores marker i Gammelsunds, nord for Herning. Og vi driver et landbrug med en del planteavl og omkring 500 hektar med kartofler, hvor de 430 er til stivelse og 70 til pulver, og så lidt lægkartofler også. Skimmelstrategien er, at vi følger SEGES hjemmeside på risikotallene for skimmelvarsling. Følger vi meget, og så vores plantekonsulent BJ Agro, hvad de siger. Og så har vi startet ud med 3 gange Revus i træk i forskellige doseringer, alt efter infektionstrykket, og gået over i randmand. Jeg ville nok godt have brugt lidt mere dosering fra starten af. Det kan jeg se i bagklubskabens lys, at det kunne. Vi har kørt mellem 50 og 75% dosering i starten, og det kunne godt være, at vi skulle i hvert fald holde os til de 75%, så vi har fået opbygget noget mere i kartoffelplanten. Men vi vil også godt prøve at spare, hvis vi kan. Og det må vi så erfare, det er ikke over de år, vi kan spare, i hvert fald på nuværende tidspunkt. Men vi startede jo meget tørt ud i år, så der synes vi jo ikke, det var så slemt med skimmel. Omkring bladplet af Alternaria, der kører vi jo i de sildige sorter, og dem der skal stå til 1. oktober, der kører vi jo en 4-strengsstrategi, hvor vi starter lige efter Sankt Hans omkring godt. Når de er i gang med blomstring, starter vi med den første. Og der har vi brugt Signum i år til den første sprøjtning. Så har vi brugt Amistar, anden sprøjtning, og så vil vi afslutte med 2 gange Revus Top. Og de sorter, der skal tidligere op, vil vi ikke bruge 4 gange i. Men vi ville også gerne have haft Amistar som nummer 3, men på grund af skimmel i år, vælger vi den som nummer 2, fordi at den har en effekt mod det også. Jamen det er jo forholdsvis vigtigt at modvirke resistens, og det mener jeg, vi gør godt med at bruge. Det er 2 straboliner og så Revus Top, som ikke er. Der mener jeg ikke, vi kan gøre det ret meget bedre med de midler, vi har i dag. Jamen vi forventer os rigtig meget. Vi er egentlig trods alt, så er vi faktisk meget godt tilpas med kartoflerne i år. Jeg synes, de har udviklet sig rigtig flot og er egentlig kommet så pænt jævn, og der er rigtig meget top. Det skyldes nok en stor mængde nedbør nu her. De er ligesom gået noget i gang med at sætte top. Men vi håber jo også, at når du har en god mængde over jorden, så får du også en god mængde i jorden. Så vi forventer os en hel del af udbyttet i år.